så er det lige ved. Vi nærmer os klokken, den er 24.00, og med det vil jeg her fra Mission Afrika sige rigtig godt nytår til alle vores venner, alle vores frivillige, alle jer, der gør en kæmpe indsats i Mission Afrika. Det har været noget af et år, vi er gået igennem. Det har været et år, hvor vi har været presset på økonomien. Det har været et år, hvor vi har været nødt til at lukke nogle genbrugsbutikker, som har haft røde tal i mange år. Det har været et år, hvor vi har været nødt til at opsige 4 af vores dygtige ansatte på hovedkontoret i Højbjerg. Det har også været et år, hvor der har været skiftet generalsekretær, og i næsten et halvt år uden generalsekretær. Men det har også været et år, hvor vi har haft mulighed for at reflektere, hvor vi har haft mulighed for at starte på en frisk, vi har rystet posen. Et år, hvor vi har haft mulighed for at lytte til Gud, hvad han vil med Mission Afrika. Så hvis vi gør status nu, så kan vi sige, at vi har 66 forskellige lokalkontorer rundt i Danmark i vores fantastiske genbrugsarbejde, der er rundt i hele Danmark, og på Bornholm har vi også flere butikker. Og der er der 2.000 frivillige, som gør en utrolig indsats. Og der er også masser af frivillige rundt i vores netværksgrupper, som hjælper både med at lave arbejde ned til Afrika og SAT7, men også med arbejde her i Danmark i forskellige netværksgrupper. Så vi har 3 fokuspunkter i Mission Afrika for det nye år. Og de 3 fokuspunkter, det er økonomi. Vi skal have gjort noget ved vores økonomi. Vi har lige her i november måned fået godkendt et nyt ambassadørprogram med de her kendisambassadører. Vi er allerede ved at finde nogle dygtige kendiser, der vil være med, som har sagt ja. Og bare glæd jer. Måske får I set nogle af dem på årsmødet, hvis vi er ældre. Og så har vi også fået godkendt et program, hvor vi skal arbejde med superdonorer. Superdonorer, som arbejder på at give rigtig mange penge og hjælpe os med, hvordan vi når ud til at fundraise til virksomheder og firmaer. Og så tror jeg virkelig på genbrug i år. Jeg tror på, at det må lykkes. Så økonomi er den første af de 3 ting, som vi har på programmet. En anden ting, som vi har på programmet, det er, at vi vil gøre Mission Afrika til en open source sted. Vi har så meget viden igennem 105 års arbejde som missionsselskab. Og vi har ingen forretningshemmeligheder. Vi vil være åbne. Og det har bestyrelsen også besluttet sig for at åbne op imod for eksempel nogle af de små missionsselskaber, de små organisationer, der har svært ved at klare det selv måske, men som kan have glæde af vores sikkerhed og vores sikkerhed mod korruption i vores sikkerhed, også rent når vi arbejder dernede i Afrikas lande og hele tiden har finger på pulsen i det arbejde, hvor vi går lange, seje træk med vores partner kirker. Det kan I have glæde af. Så det åbner jo også for den tredje ting, som er meget, meget vigtig. Vi oplevede desværre i det år, der er gået i 2018, at Africa in Touch er gået konkurs. Men det har så givet nogle nye muligheder. Og det betyder faktisk, at lige inden vi gik på juleferie, der satte vi i søen, at vi søger om 2 ungdomsnetværker. Lad os kalde dem influencers. 2, der skal ansættes 5 timer om ugen. Gerne studerende, unge studerende fra området, som kan være med til at starte vores nye MAY-arbejde op. Mission Africa Youth. Så til sidst, så har jeg simpelthen brug for at sige en refleksion. Kom og besøg os på kontoret. Kom og besøg os på Cypern. Vi laver ture ned til Cypern, hvor at Mette og Claus og Joel er. Og jeg vil benytte lejligheden til at sende de varmeste hilsener, ikke til søens folk, men til de udsendte missionærer i Afrika på Cypern. Og til vores godt 200 evangelister, der farer rundt i Afrika. Ikke danske evangelister, men afrikanske evangelister, der er ude med evangeliet og ude med lægetasken og lave sundhed, lave landbrugsprogrammer, lave gedeprojekter. Så en varm hilsen til alle jer. Og det burde jeg jo sige på fransk og på engelsk. Men de hører det nok. Vi har sendt en hilsen til dem. Og så vil jeg sige, følg med i forbøn. Bed for Mission Afrika. Bed for vores udsendinge. Bed for vores økonomi. Måske modtag den nye mail, som jeg er begyndt at lave, der hedder I Generalens Maskinrum. Skriv til mig på general@missionafrika.dk. Så vil I få den cirka hver anden måned, hvor jeg gør mig nogle refleksioner om det at være et moderne missionsselskab, som vores kirkeminister Mette Bock hun kaldte os. Og til sidst, så noget af det, jeg ville have tænkt over her de sidste dage. For her i julen har vi desværre mistet en rigtig nær veninde, som er død. Hvordan kan jeg få mit liv til at leve videre, når jeg ikke er her mere? Jeg vil hjem, og så vil jeg have tegnet et testamente. Og der tror jeg, jeg vil betænke Mission Afrika. Det vil jeg opfordre dig til at gøre. Og følge Mission Afrika også på den anden side af døden. Ved at tegne et testamente. Det er kvitterfrit at få hjælp til af vores advokater til at gøre det.
så glæder jeg mig til, at vi får besøg af ærkebiskop Musa fra Nigeria til kirkedagene, og jeg skal følges med ham rundt i 14 dage, inden han ender i Herning på kirkedagene. Jeg glæder mig til den 14. september, hvor vi har repræsentantskabs- og årsmøde, og jeg glæder mig til de 5 genbrugsstævner, og jeg glæder mig til, at vores partnerkoordinator rejser ned, de vores 3 koordinatorer kommer ned til Afrika og kommer hjem og fortæller os om fantastiske muligheder, og måske skal jeg på min første tur til Afrika i marts måned til Kamerun ned og sige farvel til biskop Goyek og sige goddag til den nye. Og så vil jeg invitere ud på hovedkontoret på enden af vejen ved Diakonerskolen i Højbjerg i Aarhus og besøge os. Til sidst, så tror jeg, at Gud har store ting for med os i Mission Afrika i 2019. Det tror jeg, han har. Han har lagt planer for os. Planer om en fremtid og et håb. Jeg tror på, at vi kan noget. Jeg tror på, at vi skal noget. Men jeg tror, han vil bruge os. Men jeg tror også, han vil lære os noget af de mange spændende relationer, vi har til kirkerne i Afrika. Rigtig godt nytår. Skulle vi så ikke skyde det ind? Lad os se, om vi får gang i den her. Vi står ved Koldinghus i min hjemby, og lad os få gang i et slag. Godt nytår!